Niels Bohr blev født den 7. oktober 1885 i hjertet af København, og her ses hans barndomshjem. Ellen Adler Bohr var Niels Bohrs mor og blev født i 1860 og døde i 1930. Hun deltog i et kursus for kvindelige studerende, som Christian Bohr underviste. Lærer og elev blev forelsket, og de blev gift i 1881. Om hende sagde Niels Bohrs barndomshjem Ole: over det hele kastede Ellen Bohrs elskelighed sit varmende skær. 10 elskelighed var hendes væsen. Christian Bohr var Niels Bohrs far og blev født i 1855 og døde i 1911. Han var professor i fysiologi på Københavns Universitet, og han har givet navnet til den såkaldte Bohr-effekt. Børnene voksede op i et hjem, hvor nysgerrighed og interesse for videnskab var en naturlig del af hverdagen. Niels og Harald Bohr var i barndomsårene næsten uadskillige i alt, hvad de foretog sig. Når Niels ikke filosoferede eller spillede fodbold, var han ofte i laboratoriet. Et år, hvor han fulgte et kursus i uorganisk kemi, satte han rekord i at knalde glas. En dag, da laboratoriet vaklede af en række små eksplosioner, sagde undervisningslederen Niels Bjerrum uden at undersøge kilden: det er Bohr. Han havde ret. Allerede fra børnene var små, tog Christian Bohr dem med rundt og lod dem opleve København og naturen omkring den. Om søndagen lejede han sommetider en båd og roede over i Christianshavns kanaler med sine sønner. Han havde desuden anlagt fodboldbanerne ved Tagensvej, og hver gang han tog derud for at spille, tog han Niels og Harald med. De spillede med stor interesse, og Harald endte endda med at spille på det danske landshold. De fleste sommer blev tilbragt på Nærumgård, bedsteforældrenes store landsted nord for København. Niels var meget optaget af at bruge sine hænder på praktiske opgaver. Han var god til at arbejde med både træ og mekaniske ting, og han reparerede familiens ure og alt det, der ellers skulle repareres. Hvis bagkranken på en af cyklerne knækkede, var Niels parat til at ordne det. Når de voksne begyndte at protestere og snakke om cykelsmeden, sagde hans far altid: lad nu drengen være i fred, han ved, hvad han gør. I de højere klasser begyndte undervisningen i matematik og fysik, og Niels' usædvanlige evner blev hurtigt bemærket. Dengang var fysikundervisningen i gymnasiet noget, man gik ret let henover. Men Niels begyndte at læse mere om emnet, end det der stod i skolebøgerne, og der gik ikke længe, før han begyndte at lave små notater i bøgerne, ud for de ting, der var forældede eller forkerte. Da en af hans klassekammerater bekymret spurgte ham, hvad han ville gøre, hvis han kom op i en af de forkerte afsnit, svarede han: naturligvis fortælle, hvordan tingene i virkeligheden hænger sammen. I 1905 udlod Videnskabernes Selskab en pris for den bedste afhandling om overfladespænding af vandstråler. Niels Bohr deltog i konkurrencen og udførte eksperimenterne i sit fars laboratorium på universitetet. Han afleverede sin afhandling i 1906 og blev belønnet med en guldmedalje i 1907. I 1908 blev hans afhandling publiceret i et engelsk tidsskrift. For 24-årige Bohr, som stadig kun var en studerende, var det en berusende succes at få en afhandling i et fornemt tidsskrift. I sommeren 1909 fik Niels Bohr sin magistergrad. Han holdt nogle dages ferie og var sammen med gode venner, før han begyndte at arbejde på sit doktorgrad. En weekend besøgte han Harald Bohrs nære ven, Niels Erik Nørlund, og i den forbindelse mødte han Nørlunds søster Margrethe, en smuk ung pige med krøllet hår og samme blide væsen som hans mor. Fra det øjeblik fandtes der ingen anden pige for Niels Bohr. Og da Margrethe så de dejlige øjne og hørte ham tale, og så hvor beskeden og venlig han var, blev hun lige så betaget af Niels Bohr, som han af hende. Selvom Harald Bohr, som ses til venstre, var 2 år yngre end Niels Bohr, som står til højre, var han kommet så hurtigt gennem skolen, at han begyndte på universitetet kun et år efter sin bror. Efter at have taget doktorgraden i fysik ved Københavns Universitet i 1911, fik Niels Bohr et stipendium fra Carlsbergfondet til en studierejse i udlandet. Eftersom emnet for hans doktorafhandling var metallernes elektronteori, var det kun naturligt, at han tog til Cambridge for at læse under Joseph John Thomson, der var kendt for at have opdaget elektronen.
Et halvt år senere, i starten af april 1912, blev han inviteret til Manchester af Ernest Rutherford for at fortsætte sine studier der. Blot et år tidligere havde Rutherford og hans medarbejdere opdaget, at atomet bestod af et positivt ladet kerne, der indeholdt næsten hele atomets masse, og negativt ladede elektroner, der kredsede omkring kernen i et relativt stort afstand. Det blev grundlaget for Niels Bohrs gennembrud som fysiker, da han indså, at et sådant system ville være ustabilt ifølge den klassiske fysik, og at en radikal løsning var påkrævet. Niels Bohr vendte tilbage til København i slutningen af juli 1912, og den 1. august blev han gift med Margrethe Nørlund. Umiddelbart efter brylluppet rejste de til Norge, hvor de ville tilbringe nogle få dage. Der fuldendte Niels Bohr sit første skriftlige arbejde. Han dikterede, og hans brud skrev med klar, tydelig håndskrift, og hun forbedrede også hans engelske. Systemet virkede så godt, at Margrethe blev sin mands sekretær. Niels Bohr fortsatte sit arbejde på sin atommodel i efteråret.